Så Eva, så er de flotte bord, du udvalgte sidst, inden de kommet hjem. Prøv lige at se, hvordan de har repareret. Hvordan de har brugt igen og igen og igen. Skønne og unikke, ikke? Ja, og oprindeligt har de jo været brugt til indiske bryllupper. Ja, og der har været mange af dem. Ja, ja. Og til hver bryllup, der er jo, det er jo typisk en kæmpe fest med flere tusind mennesker. Ja, det gode ved Indien er jo, at de genbruger tingene om og om igen og reparerer. Og de har dygtige håndværkere, ikke?